Natten mellem juleaften og første juledag kl. 4 om natten lød der et ordentligt brag nede midt i byen i Haslev. Og man kan se på billedet her, at resultatet af det var, at man åbenbart ukendte gerningsmand har valgt at springe Torvs kebab salgsvogn i luften. Det er endnu uvidst, hvem det er, der har begået forbrydelsen, men allerede nu har en af byens erhvervsdrivende iværksat en dusør på sagen, som indtil videre er på 1000 kroner.